Hey guys, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme en mega hyggelig video, og jeg får sådan total old YouTube vibes af sådan nogle her slags videoer. Hvis du har set YouTube i mange år, for eksempel, jeg startede på YouTube i 2013, men meget sådan i 2013, 14, 15, 16, der lavede man meget sådan videoer dedikeret til noget. Det var faktisk ret sjældent, man lavede vlogs som sådan. Vlogs har jo overtaget YouTube nu, det er sådan, alle laver vlogs, og jeg forstår også godt, hvorfor det er blevet så populært, og hvorfor der er så mange, der laver det, og hvorfor der er så mange, der kan lide at se det. Men jeg synes også, vi skal prøve at bevare den gode, gammeldags YouTube-stil. Så i dag, der skal jeg filme en video, hvor at jeg rydder op i min makeup, de klotter ud i det, renser min makeup-børster, renser min makeup, og til sidst ender med at have et flot oprydet makeup-bord. Jeg har virkelig meget makeup, og jeg interesserer mig virkelig meget for makeup, så jeg kan virkelig godt lide at have en masse sådan forskellige makeup-ting. Men jeg ved, der ligger rigtig meget ned i den skuffe, som jeg overhovedet ikke bruger, som er enten er tom eller defekt på en eller anden måde, eller et eller andet. Jeg synes i hvert fald, at den skuffe, den er virkelig ulækker, og nogle gange kan den seriøst ikke lukke, fordi tingene sidder sådan lidt forkert, og der er, altså det en stor rodebunke, sådan der er ikke styr eller sådan, der er ikke styr på noget. Der er overhovedet ikke organisation i noget af det, og det er det, vi skal lave i den her video. Hvis du har fulgt med på min kanal i noget tid, så ved du også godt, at jeg er et rigtig ordensmenneske. Jeg har også lavet nogle videoer før, hvor jeg gør rent, og hvor jeg sådan rydder ud i alle mine ting, sådan rigtig declutter videoer. Så hvis du godt kan lide at se sådan noget, så vil jeg linke det op i kortet. Men min makeup-bord laver jo ikke sig selv, så jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ind og se, hvordan det står til, og så synes jeg, vi skal gøre noget ved det. Og sådan, så er der en skuffe her, hvor man kan have alt sin makeup i. Selve spejlet er faktisk også fra IKEA, og så de her spotlys i hver side, de er også fra IKEA. Så kan jeg også rigtig godt lide at have en puff på det her makeup-bord, fordi man kan bare slide den hele vejen ind under sådan her, og så fylder den ligesom ikke. Der er ikke en eller anden stol-agtig. Og puffen her, den er fra Ellers. Jeg har også nogle her makeup-børstekrus, men det er sådan nogle virkelig gamle nogen, altså fra, jeg ved ikke engang hvad. Dengang der fandtes en hjemmeside, der hed Coco Panda, det ved jeg faktisk ikke stadig, om der gør, men der købte jeg nogle makeup-børster, og så var det her ligesom emballagen til dem. Så det vil jeg bare lige fortælle, inden vi starter helt. Men som I måske kan se her, så har jeg en lidt nasty glasplade heroppe. Min makeup-pensler er ikke blevet vasket i så mange måneder. Jeg tør ikke engang tænke på det. Og nu kommer vi til det spændende, fordi nu åbner jeg den her skuffe. By the way, jeg tror, der er noget galt med den her, fordi jeg kan ikke åbne den længere ud. Og min veninde Aya har det samme makeup-bord, og hun siger, hun godt kan åbne den længere ud. Så jeg ved ikke, om jeg har samlet det forkert, dengang jeg samlede det. Den kan ligesom kun åbnes halvt, hvilket er lidt irriterende. Men som I kan se her, så har jeg så mange produkter, og der er ingen organisering i det overhovedet. Alt det her, det skal vi have ryddet ud i. Så det første, jeg tænker at gøre, det er bare at tømme den her skuffe for makeup og bare få alle produkter op på bordet. På den måde, så får jeg lidt mere et overblik over, hvad jeg har, og hvor meget jeg egentlig har. Så nu har jeg simpelthen tømt min skuffe, og nu forstår jeg lige pludselig godt, hvorfor at der ikke var plads til noget som helst. Der var også sygt meget, jeg havde glemt, jeg havde. For eksempel så havde jeg fuldstændig glemt, at jeg havde den her øjenskyggepalette, som jo faktisk er mega pæn. Jeg føler, det er lidt et problem, at den her ikke kan gå hele vejen ud. Der er ligesom noget, der stopper den. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg har samlet den forkert. Ej, det ved jeg ikke. Der er jo sådan en stopper, der ligesom automatisk stopper den. Og det er jo bare skuffen, der er sådan. Men den kan kun komme halvvejs ud. Det er faktisk lidt irriterende. Det ligner altså ikke, at jeg har samlet den forkert. Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg først er en problemstilling, jeg kan løse, når min tømmerkæreste kommer hjem. Så fuck det. Som I måske har bemærket, så har jeg sådan nogle rumdelere her. De her to, dem ved jeg faktisk ikke hvorfra. Det er sådan nogle, jeg altid har haft, føler jeg. Men alle de her, det er nogle, som jeg faktisk har købt fra Shein. Så ja, det er alle sammen sådan nogle rumdeler fra Shein. Men alle dem her, de har virkelig brug for en vask. Jeg ved ikke, om I kan se dem, men de er rimelig nasty alle sammen. Så dem tager vi lige ud. Altså eget. Så også lige det her tæppe lookalike op. Gud, det er også støvet. Jeg har lige gjort sådan en ren klud våd her.
Så er den clean. Nu er det blevet tid til, at jeg skal sortere ud i, hvilke produkter, der egentlig skal smides ud, fordi de enten er tomme eller defekte på en eller anden måde. Og hvilke produkter, som jeg vil give til mine veninder. Eller som jeg vil lægge ned i den her. Jeg skal lave en ny pose, faktisk. Jeg har nemlig sådan en pose, som mine veninder bare kan tage produkter af. Så når de er her, så kigger de i posen, og så tager de det med hjem, som de har lyst til. Jeg tror lige, jeg henter en pose, fordi så kan jeg tage alt det i, som stadig virker, men som jeg ikke lige får brugt længere. Jeg har fundet en pose, så nu er det egentlig bare i gang med at sortere. Nu har jeg simpelthen fået ryddet en hel del ud, synes jeg selv. Måske jeg ikke havde dobbelt så meget før, men jeg havde i hvert fald rigtig meget. Og vi kan også se hernede. Kan man overhovedet se det? Som I måske kan fornemme, så var der bare en masse makeup, som I bare overhovedet ikke brugte. Det her, det kan mine veninder få, hvis de har lyst. Hey guys, det er lige blevet en anden dag nu, men jeg har jo stadig i gang med det her lille projekt makeup-bord. Status for sidst er, at jeg ligesom fik ryddet ud i de produkter, som jeg ikke bruger længere, og det her det er så de produkter, som har potentiale og som jeg stadig bruger. Alle de produkter, som jeg ikke brugte, lærer faktisk hernede, og mit projekt sidste gang, det blev lige afbrudt af, at jeg fik besøg af mine veninder, så de fik selvfølgelig også lige lov til at kigge ned i posen, og så tog de det, som de lige havde lyst til. Men vi starter faktisk ikke her lige nu. Vi skal nemlig ud i køkkenet. Herude der har jeg nemlig alle de her nasty holdere, fordi at dem skal jeg til at vaske. Som I kan se, de er virkelig blevet beskidte og har virkelig brug for en god omgang opvaskesæbe. Vasket de her kasser, men på nogle af dem, der er der simpelthen noget makeup, som jeg ikke lige umiddelbart kan få væk med kun vand og sæbe. Og jeg tror, det er fordi makeup, man kan heller ikke fjerne makeup med vand. Så jeg lige fundet nogle vatpinde frem og noget vandfast makeup fjerner, fordi så vil jeg lige fjerne det med det. Så nu skal vi lige se. Yes, det bliver fjernet fuldstændig nu. Og nu skal vi simpelthen til det næste step, fordi at det er jo sådan, at makeup det godt kan grise lidt. Selve produktet er også, eller kan i hvert fald også blive ret ulækkert sådan. For eksempel så kan I se, at den er sådan lidt fedtet. Og så alle de her makeup produkter, dem skal jeg også lige til at gøre rent. Og til det, der har jeg den samme klud, som jeg brugte sidst. Og så har jeg hentet en helt normal makeup fjerner. Der er jo rimelig mange produkter, jeg lige skal svinge en klud over. Men sådan er det. Jeg ved, at jeg bliver rigtig glad for det efterfølgende. Gjort alt min makeup, og det synes jeg også bare virkelig, man kan se, sådan alle produkter, de skinner bare, de er helt rene. Og kan I se, de er, ja, spitzenklasse. Det her, det er altså også den hvide klud, som jeg brugte. Som I kan se, så er den godt nok blevet lidt beskidt. Der var i hvert fald lidt meget skidt og ras på alle de her produkter. Og nu er det faktisk blevet tid til, at jeg skal gennemgå mine børster, fordi at mange af dem er nogen, jeg bruger, men der er også rigtig mange hernede, som jeg slet ikke bruger. Og så tænker jeg, så skal de ikke sidde og fylde her. Så jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil få sorteret i dem her, og så dem, som jeg bruger, dem skal vi simpelthen ud og vaske, fordi det er noget, man virkelig skal huske faktisk. Nu der skal vi i gang med at vaske mine makeup-pensler. Som sagt, det skal man virkelig huske. Nogle af dem har de blevet rigtig klamme, fordi der er så meget makeup og snavs inde i dem. Så jeg har simpelthen lige taget dem, som jeg bruger. Det var stadig ret mange. Jeg sorterede ikke særlig mange fra. Så jeg har lagt et håndklæde her ved siden af. Og så vil jeg faktisk bare benytte mig af lunken vand og helt normal håndsæbe. Det er sådan, jeg plejer at gøre det. Og det her det er bare sådan en, hvor der hverken er parfume eller noget i. Så måden jeg gør det er at gøre den her børste våd. Når den så er det, så tager jeg bare en klat håndsæbe i min hånd, og så begynder jeg altså bare at køre den her børste rundt, indtil den er ren. Det her, det er min foundation børste, så sådan, der er også rigtig meget produkt ned i den her. Prøv lige at se, hvor meget jeg sådan får squeezet ud af den. Det er faktisk virkelig ulækkert. Og ved nogle børster, så skal man gøre det sådan en del gange, fordi der ligger så meget produkt sådan her nede i børsten. Den her børste er virkelig svær at få alt sæben ud af, så jeg prøver lige med sådan en skum også. Det er virkelig svært at gøre ren, den her. Der ligger så meget. Jeg ved, den er ren, når de her hår de er hvide, og jeg ved, at jeg godt kan få det til at ske. Det tager bare lige lidt lang tid.
Okay, så det produkt, som jeg bruger nu, som er det første produkt, der faktisk får hårene til at blive bare lidt hvide, det er den her balm fra Clinique. Det er sådan en cleansing balm, der hedder Take the Day Off, som er sådan en, der fjerner makeup. Og det er altså den eneste produkt, der sådan indtil videre har kunne gøre de her hår hvide. Jeg tager bare lidt på mine fingre, og så fører den egentlig rundt her. Der ligger faktisk også sygt meget produkt sådan indvendigt sådan hernede. Ad. Prøver vi at skylle den med vand? Ja, nu bliver den hvide. Ej, hvor fedt. Okay, så det er det produkt. Så hvis I skal vaske jeres makeup pensler, så investerer I den her. Det er den eneste, der har fået hårene til at blive hvide endnu. Jeg tror faktisk bare, det er den her, jeg vil bruge nu til mine børster. Den er i hvert fald virkelig effektiv. Så nu har jeg lige taget hul på sådan en lækker kondensator her. Og så tror jeg, at jeg lige vil sætte noget YouTube på, og så går jeg egentlig bare i gang med alle mine børster. Sådan store børster, i hvert fald de børster, som var i den ene af de her. Så nu er det egentlig bare til de mindre børster. Så nu synes jeg lige, at vi skal gå ind og tage mine kasser. De er nemlig lufttørre nu, så det er perfekt. Ryddet så meget ud i mine ting, at alle mine ting faktisk kan være der. Jeg har endda sådan en container her, hvor den faktisk er tom. De sidste ting, jeg har heroppe, det er sådan nogle, hvor jeg ikke lige helt ved, hvor jeg skal lægge dem. For eksempel så har jeg sådan en glitterpigment fra MAC. Jeg har en eyeshadow base, en roller for at få sin olie væk fra huden, når man har makeup på. Og de kan jo ligge der, men så passer det bare ikke sådan med rækkefølgen. Jeg har nemlig lavet rækkefølgen alt efter, hvad min makeup rutine selv er. Så det her, det er sådan min step 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Men ja, det vil ikke rigtig passe ellers. Jeg synes bare, det er grimt, hvis noget her bare ligger her. Men det kan det eventuelt blive nødt til. Jeg ved bare ikke helt, hvordan jeg ellers skulle rykke rundt på det. Okay, så hvis vi starter i den første beholder her, så har jeg taget alle mine primers. Den her fra Milk er for eksempel virkelig god. Jeg har også den her fra Bobbi Brown, også sindssygt god og får virkelig huden til at føle som silke. En solcreme har jeg også, jeg elsker den her fra NYX. Den her er også virkelig god, hvis man gerne vil have sådan en meget glowy skin. Det er faktisk bare en creme, men kan I se, hvor glowy den er nede i? Og så har jeg for eksempel også nogle setting sprays. Jeg har både den her fra Laura Mercier og den her fra Makeup Mecca. Og det er sådan en, man kan tage på, hvis man lige vil være lidt brunere i ansigtet, inden man lægger sin foundation for eksempel. I næste beholder her har jeg alle mine foundations, og jeg havde sindssygt mange før, men nu har jeg sådan kun dem, som jeg bruger. De her to foundations fra NARS elsker jeg. Jeg har dem begge i farven Valencia, og det her det er deres longwear foundation, hvilket vil sige, at den holder i så lang tid, og så har den også en fuld dækkeevne, hvor den her den er lidt mere let i det. Den har en medium dækkeevne i hvert fald. Jeg har den populære Flawless Filter fra Charlotte Tilbury. Og det her det er faktisk også en virkelig flot og let foundation fra Maybelline. Man kan bare få den i normal, og den er ret billig, så den er virkelig perfekt til jer, der mangler en god foundation, men også en billig en. Så har jeg en BB Cream og en Tinted Moisturizer her, og min MAC Face & Body. Hvis vi så lige går videre her, der har jeg den her lille beholder, hvor jeg har alle mine concealers. Der passede de egentlig bare perfekt. Den her concealer fra Tarte, den er sindssygt creamy, og den er virkelig pigmenteret. De her to concealer, som bare har været på markedet i evigheder, man kan også bare få dem i normal, de er også bare virkelig gode. Den her bruger jeg til at highlighte steder, og det her det er bare sådan min normale farve. Det er 01 og 02.
Men min yndlingsconcealer, det er nok den her fra NARS, fordi den er så nem og meget sådan silkeblød og let at arbejde med. Det er deres Radiant Creamy Concealer, og den har jeg i farven Medium to Ginger. Det her, det bliver selv min lidt mærkelige skuffe. Der, hvor man putter sådan ting. Jeg har for eksempel Beauty Blenders. Dem har jeg to af. Dem prøvede jeg også lidt at rengøre, men jeg kunne slet ikke få det her ud her for enden. Jeg har min øjenvippebukker, og så har jeg nogle ting til øjenlåget. For eksempel den her eyeshadow primer fra Urban Decay. Så har jeg også de her hårklip, som jeg bruger til at tage håret væk fra ansigtet. I den næste her, der har vi alle dem, der ligger vandret her. Det er sådan alle mine creamprodukter. For eksempel har jeg den her cream bronzer fra Fenty Beauty. Jeg har en cream blush fra Giorgio Armani. Så har jeg faktisk også en masse af de her Charlotte Tilbury dupes fra Gush. Jeg har både deres bronzer og nogle af deres blushes. Det her, det er nok min yndlings cream blush, og den er fra Laura Mercier i farven Mistral. Og ellers her længere inde, der har jeg min puder. Det her, det er sådan en dækkende mineralpuder, som er sindssygt god til dig, som ikke har lyst til at have foundation på, men stadig lidt dækkeevne. Den er seriøst så god, den her. Jeg har min i farven medium tan. Jeg har også min translucent powder fra Laura Mercier. Så har jeg to highlighter her og to blushes. Den her blush fra Kylie elsker jeg seriøst. Man kan ikke lige se, hvad der står, men det er close to perfect blushing. Den er bare sådan perfekt ferskenfarvet. Den er så flot på kinderne. Og det her, det er min yndlingshighlighter of all time. Den er fra Trombog, og det er deres Baked Minerals i farven Golden. Ja, jeg kan jo ikke lige få min skuffe længere ud, men herinde, der har jeg også nogle puder. For eksempel har jeg den her fra NARS, som er helt hvid, men det er altså fordi, den er gennemsigtig, eller sådan, den er i hvert fald transparent. Den har ikke en farve, men den gør stadig, hvad den skal, så den passer sådan til alle. Og så har jeg mine bronzers og nogle cream bronzers også. Her, der har jeg alle mine læbeting, både læbestifter og lipglosses. Jeg elsker den her lipgloss fra Fenty Beauty. For det første, så dufter den vildt godt af vanilje. Den er i farven Fenty Glow, og så er den også bare så pæn. Jeg har også sådan en helt nude læbestift, som er en virkelig pæn farve fra Huda Beauty. Og ja, herover i den første aflange container, der har jeg alle mine mascaras. Jeg har faktisk ikke prøvet alle, men mine to yndlingsmascara. Til hverdag så er det den her Lancôme Hypnose mascara. Den er seriøst så god. Den giver de flotteste vipper, men ikke sådan alt for overdrevet. Den er bare virkelig flot. Og når jeg skal i byen, når jeg skal ud, så bruger jeg den her fra Sephora Size Up. Jeg har aldrig oplevet at få så voluminøse vipper. Altså, det er helt sindssygt. Nogle gange så ligner det næsten, man har lashes på. Så den bruger jeg altid, når jeg skal i byen. I den næste container her, der har jeg altid min øjenbryn. Jeg har sådan nogle her små spoolies. Så har jeg min dip brow pomade, som jeg altid laver min øjenbryn i, og jeg har min i farven dark brown. Jeg har også min øjenbryns gel. Den her får bare øjenbrynene til at sidde hele dagen. Og til sidst en øjenbrynspin også, men hvor man sådan kan tegne fake hår. Det ligner lidt sådan winged eyeliner, men det er det ikke. Og til sidst herinde, der har jeg alle mine lip liners, og jeg har også alle mine eyeliners. Og så har vi til sidst herover hjørnet, hvor at jeg har alle mine paletter. For eksempel så elsker jeg den her palette fra Morphe. Det er sådan, det er virkelig mine farver, det her. Jeg har også min contour palette fra Kat Von D. Jeg elsker også de her bronzers og de her sådan små pudre. Det er det faktisk en gammel palette, som jeg samlede i sådan 2016-2017, så den er faktisk virkelig gammel. Men den gik jeg også sådan samlet på i et års tid, og blev endelig færdig med den, og synes, den blev ret sej. Den her palette, den samlede jeg, da jeg skulle filme en video med noget Euphoria-inspireret makeup. Den kan I faktisk også hoppe ind og se, hvis det er. Det blev et mega vildt makeup look. Jeg har også den her ultimative color-palette. Det er egentlig ikke, fordi jeg sådan har fået den brugt, men jeg har den egentlig bare i nødstilfælde af, at jeg for eksempel skal bruge en lilla eller en grøn eller en mørkeblå. Så har jeg faktisk også en her for NYX, som er sådan noget ansigtsmaling. For eksempel så har jeg været inde og se FCK, og der brugte jeg for eksempel blå og hvid. Og jeg har også brugt hvid og rød, da der for eksempel var landskamp. Så det er også i nødstilfælde, hvis det kunne være sjovt i form af et eller andet, man skal. Den næste sidste palette, jeg har, det er den her Tartelette palette fra Tarte. Den har også bare virkelig nogle flotte neutrale farver, så den har jeg også gemt. Den er virkelig god, og så dufter alle deres paletter seriøst til chokolade. Og sidste palette er min palette fra NARS, og den har også en masse neutrale farver, som jeg også virkelig synes er flotte. Done. Så blev vi færdige med det, og ja, det tog da godt nok lige noget tid. Jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi du har set den her video. Jeg håber måske, at du nød den. Måske var det en motivation til, at du selv skulle til at rydde op i nogle ting, eller dit makeup, hvis du har sådan et, eller måske bare sådan rengøre dine makeup-produkter, fordi makeup-produkter generelt bliver virkelig beskidte. Eller måske vaske dine makeup-pensler. Det har jeg i hvert fald fået gjort, og det gør jeg slet ikke ofte nok. Det er jo en virkelig god ting at gøre, fordi overvej lige, hvor mange bakterier, der faktisk samler sig med sådan nogle makeup børster. Jeg håber i hvert fald, at I fik lidt old YouTube vibes af sådan en her slags video, og at I nød at se den, og måske sådan også fik lidt et indblik i sådan min makeup kollektion. Kan I huske, dengang jeg faldt lavede sådan noget? Min makeup kollektion, hvor man bare viste alt sin makeup og gik igennem, hvordan det lå, og hvordan man havde organiseret det. Jeg kunne i hvert fald vildt godt lide at filme den her video til jer, og
jeg fik da også lige styr på mit makeup-bord, så det var en win-win. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv makeup. Så vil jeg selvfølgelig takke dig for, at du har set hele vejen hertil, men jeg vil også gå ned og like-reacte din kommentar. Hvis du kunne lide den her video, så like den, og hvis du ikke abonnerer på min kanal i forvejen, så husk at gøre det. Så jeg håber egentlig bare, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer, og så selvfølgelig også på næste mandag. Tak fordi I så med, og så ses vi. Hej hej!